Barnets lov, L 93, indfører en generel bestemmelse, paragraf 3, der reducerer aldersgrænsen for barnets partsstatus til 10 år, hvilket betyder, at børn i denne aldersgruppe nu har mulighed for at udøve deres egen partsbeføjelser i visse sager. Det inkluderer retten til at klage over afgørelser og anmode om partsaktindsigt. Desuden så etablerer loven en generel bestemmelse, paragraf 5, om at børn og unge skal medvirke og inddrages i beslutningsprocessen, hvilket markant forbedrer tidligere specialbestemmelser. Loven introducerer også muligheden for, at barnet kan anmode om specifikke afgørelser, såsom anbringelse uden for hjemmet og suspendering af samvær i en periode. Formålet med barnets lov er at sikre, at børn og unge med behov for særlig støtte får flere rettigheder, samtidig med at deres perspektiv er styrende i udredning, indsatser og opfølgning, uanset alder.